velkommen til Træk med Laura. I dag der skal vi lave nogle sjove træk med tape, så man ikke kan se, når man lægger det ned på bordet. Ja, så ja, det skal vi se. Tape allerførst, det er det første, man skal bruge. Og så vand. Vi skal se, hvad der sker. Og så når du så har både vand og tape, så er det nu værd, at du stiller dig på gulvet. Og så tager du tape, og så tager du et lille stykke vand. Ikke så stort, fordi så når du har taget tapen ud, så tager du koppen med vand i. Så tager du tapen ned i vandet, så det lige bliver lidt gennemsigtigt. Og så skal vi se, hvad der sker lige efter pausen her. Nej, skal lige... Ja, hej! Og så skal vi så sætte det ned på gulvet. Næste gang i